Jeg kunne godt tænke mig at spørge, hvordan får man Ole Henriksen til at medvirke i en musikvideo, der så oven i købet hedder Dope? Man laver sådan et af de fedeste klubtracks, der er lavet herhjemme, og så sender man det til ham og spørger, om han vil sige noget på det. Så er det sådan. Og så får man ham til at hoppe op på bordene sammen med sekretær og sådan noget. Og han i LA. Og så siger han ja. Hvordan var han at arbejde sammen med? Jamen, han var helt vild jo. Altså, han er verdens gladeste mand jo. Altså, den sygeste energi. Ligesom, altså, man, når man ser ham i fjernsynet, så tænker man, sådan der kan ikke være i virkeligheden. Og så er han bare sådan, ja. Er det rigtigt? Altså, jo, han er bare... 100%. Du kan ikke gå hen og give dig et kys og bare være helt... Ja, man kan ikke lade være med, du ved... Man smiler, når man ser ham, og man hygger sig sammen med ham, og... Så stemningen smitter af. Ja, det er for sygt. Det kan du også se i videoen, altså, han er for vild.